Du lytter til Iran Deep Dive, en podcast fra voiceofiran.dk, hvor du får mulighed for at dykke dybere ned og høre skarpe analyser omkring forholdene i Iran. I hver episode vil verden Solar Soune tale med gæster, der enten besidder ekspertise om Iran eller har personlige historier, som kan give dig en bedre forståelse af, hvad der foregår i landet. Voice of Iran er en dansk-iransk forening, der arbejder for at forstærke iranernes stemme i deres kamp for frihed og demokrati. Så spørgsmålet til dig, Rasmus, er, at med dit indgående kendskab til Iran, ser du det forgangne år, altså alle de begivenheder, der har været, er det business as usual, eller er der tegn på nogle udviklinger, som vi ikke har set før? Det burde være et dårligt år. Et dårligt år for den islamiske republik. Ja. Når jeg alligevel trækker på det, og grunden til, at jeg alligevel er påpasselig, så er det jo fordi, historien viser jo på godt og ondt, at den islamiske republik trives i modgang. Kære lyttere, velkommen til Voice of Iran podcast. Dette er vores første episode i Iran Deep Dive-serien. Jeg hedder Solar Soune, og min gæst i dagens podcast er Iran-forskeren Rasmus Christian Elling. Hej og velkommen, Rasmus. Tak. Det er jo vores podcast debut i Voice of Iran, og i dag har jeg fornøjelsen af Rasmus Elling. Og inden vi kommer i gang med selve podcasten, så vil jeg lige fortælle lidt om hans baggrund, og så må du selvfølgelig sige til, hvis der er noget, jeg misser her. Du er født i 1978. Rasmus Christian Elling, Ph.D. i Iran-studier. Du er lektor ved Institut for Tværkulturelle og Regionale Studier ved Københavns Universitet. Og jeg tænker, det er der, jeg sidder lige nu. Det er her, vi sidder lige nu, ja. Yes. Og du har forsket rigtig meget omkring Iran, blandt andet Irans moderne historie, urban og social historie i Mellemøsten, mindretalsspørgsmålet i Iran, nationalisme og etnicitet i Iran, og så har du også udgivet flere bøger og publikationer, og du taler flydende persisk. Nogenlunde. med dansk accent. Med dansk accent, ja. Men og det er jo lidt specielt i dag, fordi en ting er, det vores første podcast, men så er det også den 20. marts, så det er jo Nowruz, iransk nytår. Og jeg tænkte, måske vil du, for dem, der ikke ved, hvad Nowruz er, lige give en kort intro til det. Ja, det vil jeg gerne, og godt nytår til lytterne. Vi sidder her, det er jo bare et par timer siden, at vi ramte forårsjævndøgn. Og for mange folkeslag, der er forårsjævndøgn, det er også nytår, det er der, hvor det nye år starter. Sådan har det også været i oldgammel tid i Europa, før kristendommen osv. Men iranerne blandt andet, men også forskellige centralasiatiske folkeslag og kurder og helt ind til Balkan. Der er virkelig mange mennesker, der fejrer det og markerer, at med forårets begyndelse starter der også et nyt år. Så det fejrer man i Iran, både i dagene og ugerne op til og i ugerne efter, men i høj grad også her på dagen, som i år falder på 20. marts, men ellers tit er 21. marts. Men der er noget med skudår og så videre. Kalenderen rykker sig en lille smule, ikke? Men det er det samme forårsjævndøgn, vi har i gammel nordisk kultur, men som iranerne altså virkelig holder af og fejrer. Og jeg kan i hvert fald tilføje, at ja, i alle de år, jeg kan huske fra min barndom også i Iran, vi har jo altid holdt Nowruz. Så Nowruz har jo ligesom været den fede tid. Altså, så havde man fri en hel uge, eller ja, der var jo de der 13 dage, ikke? Så har du den dag 13, hvor man også skal ud i skoven. Sidste bedar, ja. Så det er en ret smuk tradition, vil jeg sige, som også mange iranere i diasporaen stadigvæk bevarer og dyrker. Der er også noget, der hedder Chorshamba Suri, og det er jo Ildfestivalen, den sidste tirsdag aften før nytår. Et eller andet sted, hele Nowruz-konceptet og Chorshamba Suri, det er jo noget, som præstestyret har prøvet at nedtone. Og de har ikke rigtig været
super begejstret helt i starten efter den islamiske revolution. Ved jeg, at der var nogle af de der radikale præster, de prøvede jo faktisk at fjerne det helt. Men inden vi går igennem vores snak her, som egentlig kommer til at have modstandsbevægelsen i Iran i fokus. Jeg tænkte, jeg lige vil hurtigt kigge i bagspejlet, inden vi sætter i gang, fordi i anledning af, at det er den 1. marts i dag, eller den 20. marts, og det er jo sådan set den første Farvardin i Iran, ifølge Irans kalender, så vil jeg lige gå tilbage et år, for der er sket rigtig mange ting, og jeg har prøvet at liste det, og jeg prøver virkelig at gøre det så kort, som jeg kan, og jeg giver lige nogle headlines af alt det, der er sket, fordi jeg tror, det vil også give lytterne lidt mere, endnu dybere perspektiv i, hvad der egentlig foregår. Så hvis vi går tilbage til marts 24, der var et parlamentsvalg med rekordlav valgdeltagelse. Så i april, så skete der noget, der var ret vildt faktisk, at Irans konsulat i Damaskus, det blev mål for israelsk angreb. Der var 5 IRGC-medlemmer, der blev dræbt. Samme måned responderede Iran med missilangreb mod Israel, og så lavede Israel et gengældelsesangreb igen samme år, eller samme måned, og så havde vi Tumay Salehi, rapperen, som blev dømt til døden. I maj 24, så sker det, at den daværende præsident Raisi, han dør i et helikopterstyrt, og det sætter så gang i nogle helt nye dynamikker i Iran, for hvad skete der så nu? Nu var der en præsident, der var død, og der var tons af konspirationsteorier, som stadigvæk florerer rundt. I juni 24 er der et præsidentvalg for at finde Raisis afløsere, og den første runde, den har kun 40% valgdeltagelse, og det er jo noget af det laveste, i hvert fald, som der nogensinde har været i Iran. Måneden efter er det så Pezeshkian, reformvenlig præsident, der vinder præsidentembedet, og han er så nu præsident i Iran. Og i samme måned, så likviderer angiveligt Israel Hamas-lederen i Teheran. Så i Teheran er der en Hamas-leder, der bliver dræbt simpelthen. August 24 har vi omfattende sygeplejerskestrejke. September 24 er det endnu en af allierede til præstestyret, der bliver dræbt af israelsk angreb, og den her gang er det Hizbollah-lederen Hassan Nasrallah. Og i oktober 24 har vi igen et angreb fra Iran mod Israel, den her gang med en større flåde af missiler og droner. Og så er der igen samme måned, hvor Israel gengælder det her angreb. Og vi har også en række henrettelser i landet stadigvæk, blandt andet den iransk-tyske Jamshid Sharma, der bliver henrettet. December 24 har vi Narges Mohammadi, den fængslede Nobelprisvinder, der bliver midlertidigt løsladt. Tumay Salehi bliver også løsladt, altså rapperen. Og så har vi samtidig en gigantisk energikrise, der rammer Iran, både i forhold til strøm, i forhold til naturgas og vand. Så en befolkning, der er rimelig meget under pres. Og nu her i 25, igen sker der nogle voldsomme ting. I januar så er der 3 højesteretsdommere, der bliver skudt og dræbt i en retsbygning. Eller 2 af dem bliver i hvert fald dræbt. Trump kommer på, iransk valuta styrtdykker, og indtil nu her i marts måned, hvor vi har en ret voldsom økonomisk krise. Vi har også set en voldsom uro i magteliten. De har lige afskediget økonomiministeren. Og så har vi Trump, der truer Iran med angreb. Så spørgsmålet til dig, Rasmus, er, at med dit indgående kendskab til Iran, ser du det forgangne år, altså alle de begivenheder, der har været, er det business as usual, eller er der tegn på nogle udviklinger, som vi ikke har set før? Hvad tænker du, der har været mest skelsættende i forhold til det år, der lige er gået? Jamen hold da op, altså det er som om der er nogle år, hvor at der bare sker lige så meget, der kunne ske på 10 år, ikke? Altså man kan nærmest ikke følge med længere, vel? Og jeg tror, at det der selvfølgelig virkelig adskiller det forgangne år fra så mange andre år i den islamiske republiks levetid, er jo konflikten over Gaza og Israel. At Iran i den grad er gået ind i en konflikt, som jo på papiret egentlig ikke har noget med Iran at gøre, men jo selvfølgelig har det i den forstand, at det handler om regionens fremtid.
Så alt det, der har med Israel og Iran at gøre, det er jo inde i en helt ny fase. Altså konflikten mellem Israel og Iran gik ud af den der fase med skyggekrig, som man kaldte det hidtil. Altså at det var en indirekte krig. Det var en indirekte konflikt, som foregik igennem hackingangreb, snigmord, støtte til oppositionsgrupper og voldelige militante grupper på begge sider. Nu lige pludselig er blevet direkte militære konfrontationer mellem Iran og Israel, hvor der altså er direkte iranske angreb på israelsk jord og direkte israelske angreb på iransk jord. Det er jo noget helt nyt. Det har vi ikke set før. Der har længe været en konflikt mellem Israel og Iran, men nu er det gået ind i en helt ny fase. Og der var flere gange sidste år, hvor vi måtte stoppe op, os Iran-analytikere, og spørge os selv, altså er det egentlig ikke bare en krig nu? Altså en rigtig krig, konventionel krig. Og det var der jo meget, der tyde på, at det kunne være. Så var der så også nogle ting, der tyde på, at de angreb, der var, måske alligevel var så koordineret og på nogle måder iscenesatte, at det alligevel gjorde, at mange Iran-analytikere tænkte, at det her det er ikke aftalt spil, men at israelerne og iranerne er enige om, at de bliver nødt til at slå igen, men de kan gøre det på en afmålt facon, så det ikke spinder ud af kontrol og bliver til en kæmpe stor konventionel krig med alt det, vi forbinder med en krig med. Ikke? Så på den ene side, den Iran-Israel-konflikten har virkelig ændret alting, og så sker der også en masse virkelig spændende ting i Iran selv, ikke? Hvor at man kan godt få lyst til at lede efter mønstre i tingene, og sige, er det her alle de her ting, der sker, præsidenten, der styrter ned i en helikopter, og økonomien, der bare sejler fuldstændig, og folk, der protesterer over økonomien, kvinderne, der protesterer over mangel på kvinderettigheder osv., er alle de her ting til sammen. Puslespil. Det er puslespil, som til sammen betyder, at den islamiske republik er ved at krakelere. Men der tror jeg bare, at det er ikke usandsynligt. Og når et regime krakelerer, så er det de færreste, der har forudset det. Det kunne vi se med Assad-styret, som jo også var en anden meget vigtig aktør, som væltede i år, som også skulle på listen. Den fik jeg faktisk ikke sagt. Det var i december. Det er rigtigt. Det tænker jeg må have været et af de helt store chok. Altså en ting er Hamas, som er en af Irans... det er ikke en stedfortræder, men det er en af de samarbejdspartnere, Iran har i den her såkaldte modstandsakse, som altså er den islamiske republiks forsøg på at skabe et forsvar mod USA, Israel og Saudi-Arabien. Hamas var selvfølgelig blevet ramt virkelig hårdt af krigen i Gaza, og blevet på mange måder decimeret, men ikke udryddet, som vi kan se i dag. Hezbollah, den nok allervigtigste allierede Iran har i regionen, er virkelig også blevet genstand for nogle heftige angreb og mistet sin leder Hassan Nasrallah i et israelsk angreb på Beirut, og så falder Assad-styret så også i december. Og det kom altså som en overraskelse for alle. Jeg tror, det var de færreste, der havde set det komme. Der er også tegn på, at selv den syriske opposition havde ikke set det komme. Altså, vi så jo Arafchi, udenrigsministeren, der sad og spiste shawarma, ikke? Under 48 timer før. Og et par dage senere, så var Assad-styret væltet, ikke? Ja. Og det er jo en reminder for diktatorer alle steder, og for autoritære styre, at selv regimer, som lader til at være stærke, lige pludselig kan falde. Men regimer falder jo ikke af sig selv alligevel. Der skal være i de fleste tilfælde en væbnet opposition og en leder, som har et alternativ. Det er i hvert fald, hvis vi kigger kun på Syrien, ikke? Og det er selvfølgelig en helt anden situation end i Iran. Men den former for sådan belejrede regimer, hvor at man har en diktator, som holder magten med militære midler, kan heller ikke vide sig sikker og tryg. Og det tænker jeg, det må have været en kæmpe et chok for den islamiske republiks magtelite. Også selvom der er nogen selvfølgelig ude i dag og vaske hænder og sige, at vi vidste godt, at det var på vej, og vi havde hørt rapporter om, at Assad-styrets tropper var demoraliseret, og der var uro i gelederne, og vi vidste godt, at det var ved at krakelere. Vi besluttede os for ikke at støtte dem i sidste fase, fordi spillet var tabt. Det påstår det i dag.
Men det ville de jo aldrig have sagt før, når de sidder og spiser shawarma i Damaskus. Så var det jo det modsatte, ikke? Og det mærkelige er jo, at når man kigger på de iranske statsmedier, så er det jo nærmest som om, det er jo bare et slutkapitel. Vi har glemt alt om Assad. Vi har glemt, at Assad-styret var den vigtigste konventionelle allierede. Altså det var et af de eneste lande i verden, som havde direkte diplomatisk tæt forhold med Iran. Nordkorea er det andet eksempel, jeg kan komme med. Ellers er de fleste af Irans samarbejdspartnere, altså den islamiske republiks allierede eller samarbejdspartnere, det er ikke statslige aktører. Men er det ikke typisk? Er det ikke den adfærd, de har lige nu? Det er jo det der med, at vi ignorerer, at vi lige har mistet vores vigtigste allierede. Hele hvad skal man sige, forsyningskæden fra Teheran til Beirut og så videre, det forsvandt over en weekend nærmest, ikke? Fordi, altså, hvad skal de også sige? Altså, de bliver nødt til, altså, der er en lille smule selvrensagelse i ny og næ, men det er jo ikke af den karakter, som man kunne forvente. De bliver nødt til at nedtone det. De bliver nødt til at lade som om, at det ikke var en større skade, end det egentlig er. Altså, jeg kan jo huske, der var en af de her fredagsimamer, tror jeg det var, der på et tidspunkt sagde, at hvis præstestyret skulle vælge mellem at miste provinsen Khuzestan og byen Ahvaz i forhold til Syrien, så vil de hellere vælge Syrien. Ikke? Ja. Altså, så vigtigt har det været for dem. Så det, men det har været en utrolig vigtig samarbejdspartner, kalder jeg det, ikke? Fordi det mærkelige er jo også, at det syriske regime under Assad var ikke en naturlig samarbejdspartner for Iran, fordi deres ideologier er vidt forskellige. Assad-styret er en sekulær, panarabisk ideologi, og den islamiske republik er en shia-muslimsk, iransk stat, ikke? Som er, de er virkelig væsensforskellige, så de har været et mærkeligt par, kan man sige. Og det har heller ikke været et gnidningsfrit forhold, men det har alligevel været det vigtigste, fordi som du selv siger, Syrien har muliggjort det for Iran at have en meget, meget tydelig tilstedeværelse militært, økonomisk, logistisk, praktisk i den arabisk talende del af Mellemøsten. Det har været korridoren, hvor igennem man har støttet Hezbollah og Hamas og Islamisk Jihad i Palæstina og Israel. Ikke? Så det kommer til at have store konsekvenser for præstestyret at miste den allierede. Så alt i alt, når man kigger tilbage i bakspejlet her... Det burde være et dårligt år. Et dårligt år for den islamiske republik. Ja. Når jeg alligevel trækker på det, og grunden til, at jeg alligevel er påpasselig, så er det jo fordi, historien viser jo på godt og ondt, at den islamiske republik trives i modgang. Og de formår konstant at vende dårlige situationer til gode situationer. Hele den islamiske republiks udenrigspolitik, sikkerhedsdoktrin og deres selvopfattelse, den måde de ser sig selv, er formet af at være i modstand. Det er også derfor, at muqawamat, altså modstand, det spiller så stor en rolle i deres ideologi. Modstanden fra det internationale samfund, eller det vestligt styrede internationale samfund, har været der fra nærmest day one. Ikke? Altså efter revolutionen, så var der lige en kort periode, hvor Vesten gerne ville tale med Khomeini, men så kommer der ambassadebesættelsen i november 1979, og lige siden da har Iran jo på en eller anden måde været en slyngelstat, eller en paria-stat set med vestlige øjne, så der har altid været modstanden for Vesten. Så har der altid været modstanden i det lokale område. Saddam Hussein, 8 års krig med Irak, Taliban, der næsten gik i krig med Iran over flere gange over i Afghanistan mod øst, vestligt allierede stater mod nord og syd i den persiske golf, de arabiske lande der, Saudi-Arabien. Altså det er jo, der er så meget modstand mod den islamiske republik, og alligevel er de stadig ved magten. De lever jo igennem kriser. De lever igennem kriser. Altså det er nærmest deres DNA, ikke? Jo, og deres ideologi går ud på det, ikke? Altså så de er formet den her belejringsmentalitet med, at de er omringet af fjender, og at de måske trives bedst, når der er en modstand. Og det var også derfor, at der var folk i revolutionsgarden, som var modstandere af den oprindelige atomaftale. Fordi de sagde, at hvis vi begynder at handle med Vesten og blive diplomatisk gode venner med Vesten, så har vi mistet vores ideologiske kamp. Og hvad er der så tilbage? Hvad er vores retfærdighed? Altså, hvad er det, der retfærdiggør, at vi er ved magten? Hvad er det, vi beskytter? Så derfor og det er derfor, hvis man spørger ideologer fra den islamiske republik, synes I ikke selv, det går af H til lige nu? I har mistet så mange af jeres vigtige allierede, og mange af dem er der måske stadig, men de er kraftigt decimeret, og de arbejder med enormt nedsat kapaciteter, altså Hezbollah og så videre.
og andre under angreb, for eksempel Houthierne i Yemen, som præstestyret jo også er allieret med på den ene eller anden måde, så vil de svare, nej, det går faktisk fint, fordi så længe der er amerikansk imperialisme i regionen, så længe der er vestlige magter, der forsøger at intervenere og manipulere med Mellemøsten, så længe der er Israel, og der ikke er et selvstændigt Palæstina, så vil der være morovemat, så vil der være modstand. Så det den altså, og det kan man også vælge bare at sige, at det er bare propaganda og ideologi, men jeg tror, at dem, der sidder ved magten, tror på det. Men, og jeg er enig med dig, jeg føler bare, at de begivenheder, de har været igennem, altså hvis vi ser det fra magtelitens briller i Islamisk Republik, jeg tror ikke, de i deres vildeste fantasi havde forestillet sig, at de ville miste hele deres med morovemat eller modstandsakse. Det tror jeg heller ikke. Det tror du har. Altså, og det der, jeg tror ikke, altså, de er stadigvæk i chok. Og det er så chok oven på chok, og nu kommer Trump med den her maximum pressure. Og grund til, at jeg siger det, det er jo også mere, fordi de dynamikker, vi er vidne til, altså, det er jo helt usammenhængende. Den måde, de reagerer på lige nu, ikke? Bare, og hele det her med Trump, det kan jo næsten være en podcast for sig selv, men man kan jo næsten høre, at på den ene side, så tager de imod, så har du en præsident, der i hvert fald i visse dage kommer og har en retorik, der siger, at de skal ikke true os, I skal komme og forhandle med os, og så har du en Khamenei, øverste leder, der direkte siger, at vi forhandler ikke med jer, vi vil ikke have noget med jer at gøre. Altså den der usammenhængende, altså, så er der også nogen, der siger, at det er good cop, bad cop, men samtidig så er det jo altså, hvordan ser du på det? Er det tegn på, at de er ude af synk internt, og de har uenigheder internt, som er voldsomme, eller er det en good cop, bad cop spil, de kører lige nu? Altså, jeg kan jo ikke lade være at kigge på det som historiker, og nu har jeg fulgt Iran siden midt-90'erne, sådan cirka, ikke? Der har det altid været det samme. Der har altid været, jeg ved ikke, om vi skal kalde det good cop eller bad cop, der har altid været forskellige fraktioner inden for præstestyret, som har repræsenteret forskellige tilgange udadtil. Og noget af det er skuespil, og det er jeg med på, altså noget af skuespil på det, i den forstand, at når man hører de her såkaldte reformvenlige eller moderate kræfter, så kan man godt nogle gange glemme, at de jo altså er loyalister over for Khamenei, og i sidste ende vil lytte til, hvad han siger, ligegyldigt hvad han siger. Det kan man godt nogle gange glemme og tro, er der virkelig uenighed? Altså uenigheden kan aldrig gå op på det niveau, at man sætter spørgsmålstegn ved selveste systemet, Nizam, den islamiske republik. Så på den måde, nej. Men når det er sagt, så i hjertet af systemet, inde i magteliten i den islamiske republik, der har der altid været minimum 2 fløje. I starten, der var det en diskussion om, hvorvidt man skal eksportere revolutionen, sudure engrelop, altså om man skulle sørge for, at andre lande også gik i oprør, og man skulle bruge krudt og penge på og bevæbne alle mulige grupper rundt omkring i regionen, og så var der en anden gruppe, der sagde, nej, vi skal isolere os og forskanse os og beskytte vores egne interesser først og fremmest. Og så sidenhen er de her fløje så skiftet plads faktisk omvendt, at dem, der først var for revolutionseksport, de sidenhen gået hen og blev reformister og siger, nej, vi skal gå i fredelig dialog med resten af omverdenen, vi skal have diplomatisk kontakt til Vesten, vi skal forsøge at komme ud af den her paria-statsrolle og blive genintegreret i verdensøkonomien, Iran skal have et bedre image, og så den anden fløj, de konservative, de er gået mere og mere i den der forskanselsesmode og sagt, at vi kan ikke stole på Vesten, så vi skal ikke forhandle med dem overhovedet. Der er ingen pointe i det. Og det er det, vi hører Khamenei sige gang på gang. Men Khamenei tillader jo også gang på gang, at der kommer præsidenter, som for eksempel Pezeshkian, og før ham Rouhani i sin tid, og før ham Khatami i sin tid, kommer med jævne mellemrum de her præsidenter, som har et andet budskab, ikke? Som er, vi skal forhandle. Men er det ikke for at vinde tid? Er det ikke fordi i den sidste ende, det var ham, der bestemmer det hele? Det var ham, der... men jeg tror, at altså, en ting med Khamenei er, at han er utrolig bange for at træffe beslutninger. Det er mit indtryk. Han spiller på flere heste, fordi han ikke kan tage en endelig beslutning. Han bliver nødt til at lade døren være åben for, at der kan komme de her moderate, eller hvad vi nu skal kalde dem, i ny og næ, og forsøge at åbne diplomatiske kanaler via Oman og Schweiz og alt muligt andet til USA. Og det er i sidste ende USA, vi snakker om, men også EU for den sags skyld. Han bliver nødt til at holde den dør åben og se, er der en mulighed der,
men hans default, som han altid kan gå tilbage til, som forhindrer ham i at træffe en endelig beslutning, det er at sige, vi er i modstand. Vi reagerer på et pres, der kommer udefra. Det er hans default, og den vil han altid kunne gå tilbage til, ligegyldigt hvad der ellers sker, om der kommer en atomaftale, eller om atomaftalen bliver annulleret. Så for ham er det ikke, jeg tror han ser det som en snedig strategi at have begge politikker kørende på én gang. Men det er jo forvirrende for os, der kigger udefra og siger, er det det ene eller det andet? Hvad er det, I vil? Men synes du ikke, at i hvert fald lige nu, der er den konservative holdning, den konservative fraktion, den dominerer meget mere. Altså vi hører meget mere, vi skal ikke snakke med USA, vi skal ikke forhandle med dem. Så har de alle de undskyldninger, de nu kommer med, men bottom line er, vi hørte Mick sige, okay, lad os finde en løsning, lad os sidde med Trump eller en mellemled. Altså, de sviner jo nærmest EU også til. Og det er jo en lang proces. Altså, Khamenei har været i gang i snart 20 år med at styrke de konservative og svække de reformvenlige eller moderate kræfter. Og det betyder så i dag, det er resulteret i, som du siger, et parlament, som i dag er domineret konservative, blandt andet fordi valgdeltagelsen jo bare går ned og ned og ned, sådan så de sidste, der stemmer, det er kernestøtterne i regimets kernestøtter. Og de pakker parlamentet med ultrakonservative, sådan så at selv hvis regeringen skulle komme med alle mulige lovforslag, så kan det blive skudt ned der. Og selv hvis det ikke bliver skudt ned der, så er der vogternes råd til at skyde det ned på vegne af Khamenei. Så han har et helt system til at holde de her reformvenlige ned. Men han tillader jo stadig, de er der. Altså en ting, som mange af os Iran-analytikere har ventet på, for eksempel, det er, hvornår bliver sådan en som Javad Zarif, tidligere udenrigsminister, og meget associeret med den der diplomatiske fløj, der gerne vil forhandle med Vesten, hvornår bliver han snigmyrdet? Og for mig er det faktum, at han ikke er blevet snigmyrdet endnu af de her konservative kræfter, viser, at Khamenei på en måde beskytter ham, fordi han har brug for at have nogen, der gerne vil tale med Vesten, når det er opportunt for Iran. Og igen, ligesom at Iran med god grund siger, at man ikke kan stole på USA i en forhandling, det kan man ikke, det har Trump jo vist, så ved Vesten også, at man heller ikke kan stole på iranerne, for de kan tale med 2 tunger til enhver tid. Jeg ved, det er en kliché at sige, men det kan de. De kan have en veltalende Javad Zarif, der sidder og siger til CNN her for nylig i et interview, om den eneste grund til, at vi sælger droner og missiler og raketter til russerne og Putin til at bruge i krigen mod Ukraine, det er, at vi ikke kan sælge dem til jer i Vesten. Hvis bare I vil fjerne de sanktioner, så behøver vi ikke at handle med Putin. Og det er jo nemt for Javad Zarif at sidde og sige, fordi det scorer point udadtil. Det er sådan noget, europæerne gerne vil høre. Jeg ved ikke, om amerikanerne gider at høre det. Men derhjemme, der bliver han jo truet på livet, når han siger det. Ikke? Folk, de hader ham blandt de konservative i Iran. Ikke? De ser ham som agent for Israel. Ikke? Altså, jeg tror ikke, det er noget, de siger. Og det er faktisk et godt punkt, fordi sådan en som Javad Zarif, han har jo virkelig også været der i flere runder nu, og det sidste er jo, at han blev prikket af højestedommeren Mohseni Ejei, som sagde til ham, jeg synes, du skal pakke sammen og gå tilbage på universitetet og fortsætte med... Ja. Apropos det der med ikke at blive snigmyrdet, ikke? Ja. Jeg forestiller mig, det er sådan noget. Hvis Mohsen Ejei kommer og siger sådan noget til en, så er det et vink med en vognstang om, at nu mister man snart sin immunitet, ikke? Ja. Hvis ikke man stopper. Men der er jo, den offentlige narrativ er jo det der med hans børns dobbelt statsborgerskab eller et eller andet, og det har noget at gøre med, at hvis de har familie, der har dobbelt statsborgerskab eller dem selv, så kan de ikke være inde i systemet. Altså, der er nogle regler der, men det har de jo vidst, så det er 100% en undskyldning, eller i hvert fald... Men hvis jeg lige må tage den om, ikke? For jeg synes faktisk, det er en interessant pointe, det der. En ting, som også er sket det sidste år, som har været en generel tendens, det er, at det er blevet meget tydeligt, at især Israel, og måske også vestlige efterretningstjenester, har været i stand til at infiltrere præstestyret helt ind i hjertet. Og det er noget, der er kommet frem igen og igen, og det er kommet frem på en helt anden måde. Før var det ligesom rygter, der slap ud et eller andet sted, men nu sidder medlemmer af magteliten og diskuterer det åbenlyst på sociale medier og i aviser, at nufuz,
Der er noget, der er udenlandske kræfter, der ved vi, det er en metafor for, at det er Israel, fordi hvordan har de ellers kunnet finde ud af, hvor Ismail Haniyeh var, da han blev dræbt i Teheran? Hvordan kan de finde ud af, hvor iranske agenter er i Syrien og i Libanon? Hvordan kan de gå ind og snigmyre det? Hvordan kan de gå ind og... Altså, hele Irans forsvarssystem er blevet overrumplet af israelsk teknologisk og efterretningsmæssig know-how i sådan en grad, at det har skabt en dyb paranoia i systemet. Og det er noget, som jeg synes er interessant at følge med i, det er, hvordan regimet indser, at det er blevet kompromitteret. Og det hænger jo blandt andet også sammen med, at det er så mærkeligt et regime, som det er. Altså i modsætning til for eksempel Assad-regimet eller Nordkorea, hvor det er ret tydeligt, det er en familie, og så er det deres nærmeste kumpaner og så videre. Så er det et større system i Iran. Altså regimet det indeholder bare rigtig mange mennesker. Og fordi man også har sådan noget som revolutionsgarden, som ikke kun er militær, men også er en parallelstat og alle de her ting, så er der bare potentielt rigtig mange mennesker, der kan blive infiltreret og kompromitteret, især hvis de har forbindelser til udlandet, hvis de har børn, der studerer i udlandet osv. Ja. Så derfor er der en dyb paranoia lige nu i systemet. Yes, og der er også andre i regimet, som har børn, der bor i udlandet. Ja, det er der. Der er sågar også medlemmer af regimet, som er født selv i Irak og så videre, ikke? Hvor man er blevet nødt til at få alle mulige undtagelser for, at de kunne fortsætte med at være politikere eller stille op til præsidenten og sådan noget. Så det tror jeg tror på en måde, det er en undskyldning, men jeg tror også, at der er presset for de konservative er så stort. Og det hører man jo også Pezeshkian, præsidenten, til sidst sige offentligt, ikke, at prøv at høre, Khamenei har sagt til mig, at det skal vi ikke. Så det gør vi ikke. Altså, han siger det meget direkte. Han siger det virkelig direkte. Også dengang han skulle sammensætte hans regering, altså der sagde han jo direkte, at Ora har sagt, det må vi og det må vi ikke, og Ora, det er jo herren, ikke? Så han, om det er fordi han er amatør, eller om han gør det bevidst, det er selvfølgelig ikke til at vide, men der er ingen tvivl om, at han bliver 100% styret af den åndelige leder. Men jeg synes, det er rigtig interessant, fordi at alt det, vi snakker om lige nu, det er jo i forhold til den islamiske republik, deres kriser, hvordan ser Vesten på dem, hvordan ser de på Vesten. Men jeg vil gerne lige dykke ned i befolkningen, fordi alle de her påvirkninger, som er, altså vi har jo set en iransk befolkning, der har rejst sig flere gange, og virkelig i hvert fald, måske med nogle års mellemrum, prøvet at give modstand til den islamiske republik. Og lad os lige starte med sådan en som Zarif, fordi det er jo meget interessant. Han repræsenterer jo hele det her reformfløj, altså alle dem, som gerne vil i dialog, og de vil gerne, altså det startede jo helt tilbage til Khatami, og så i dag, hvor vi så har Pezeshkian. Hvor mener du, befolkningen står i forhold til, en ting er hele den reformistiske bevægelse, men også i forhold til den islamiske republik generelt? Det er jo et stort spørgsmål, ikke? Og det er det evige problem for analytikere. Altså, vi har ikke nogen særlig gode, solide, brugbare data på det her. Vi kan ikke bevise det, når vi siger for eksempel, og det er der mange af os, der gør, og det gør jeg også nu, at flertallet af iranerne lader til at være tydelige modstandere af den islamiske republik. Men jeg kan ikke bevise det. Men det inkluderer også reformsiden, ikke? Den er lidt mere kompliceret, når vi snakker reformfløj, ikke? Fordi, okay, jeg plejer for af pædagogiske årsager, og nu forestiller jeg mig, at der er flere lyttere her til den her podcast, end folk, der ved noget specifikt om Iran. Så plejer jeg at sige, at vi skal huske, der er selvfølgelig to yderpoler, ikke? Der er den store del af befolkningen, som virkelig bare gerne vil af med den islamiske republik, og slet ikke kan acceptere teokrati og altså et præstestyre. De vil ikke acceptere det på nogen som helst måde, og de er modstandere af den ideologi, som staten har. Og så i den anden modpol, der er der dem, der støtter systemet. Og det kan være, der inden for den modpol, der er der også et spektrum, ikke? Der er dem, som tror på systemet som manifestationen af Guds vilje på jorden. Altså de mener, at det her det er menneskehedens skæbne, at det her system eksisterer, og at Khamenei er den bedste repræsentant for Gud på jorden.
dem kan man ikke rigtig diskutere med. Det er folk, der virkelig tror på det her. Altså de venter på Zuhur. De venter på, at Messias, den islamiske Messias, skal vende tilbage, den skjulte imam, og sammen med Jesus genindføre 1000-årsriget, sådan så at alle rettroende muslimer, de får paradis på jord. Altså bare lige for at åbne en lille parentes her, fordi jeg tror, det er interessant for lytterne. Der var jo den her kontroversielle præsident Ahmadinejad, som lavede en motorvej i Teheran, som de sagde, det er Imam Zamans. Altså, det er Messias' motorvej. Ja, så han skulle lande der, når han kommer ned fra himlen. Og når man snakker om de her to modpoler, så kan man se, at de lever virkelig i to forskellige iraner. Ikke? De lever i to forskellige verdener faktisk. Ikke? De lever i to forskellige universer, vil jeg våge at påstå. De kunne ikke være mere forskellige. Problemet er bare, hvis vi koger alting ned til de to modpoler, så glemmer vi, at der er et kæmpe segment i midten. Og for mig at se, det segment, det plejer jeg bare at kalde for det nationalistiske segment. Ikke dermed sagt, at de to andre modpoler ikke er nationalister. Alle vil sige, at de er nationalister og kærer sig om landet. Selv islamisterne i dag siger, at de er nationalister. Det gjorde de ikke under Khomeini. Der var det forbudt at sige. Ikke? Men i dag, der siger de, at de elsker deres vatan og så videre. Ikke? Alle vil sige, at de er nationalister, men der er et segment i midten, som på den ene side formodentlig ikke bryder sig om den islamiske republik og dens ideologi, men de er ikke så meget i modstand, at de tør at bevæge sig helt ud i oppositionen og gå på gaden og demonstrere mod den, fordi de er bange for, hvad alternativet er. Der er rigtig mange iranere, også folk, jeg taler med, igennem årene, siden 97, hvor jeg spørger dem, hvorfor stemmer I reformer, altså på reformister? Det gør de, fordi de er bange for alternativet. De siger, vi får ikke noget ud af ikke at stemme, fordi valget bliver afholdt ligegyldigt hvad, så kan vi godt vælge den mindst slemme af de kandidater, der er. Og de er bange for, at hvis alle går på gaden og laver en revolution, så kan der komme noget ud af processen, som er endnu værre, end det man havde håbet på. Og de har et rigtig godt historisk eksempel på det. Ikke? De siger, se hvad der skete i 79. Ikke? Vi lavede en revolution, og tingene blev endnu værre. Eller vores forældre lavede en revolution, og tingene blev endnu værre. Og så siger de, selv hvis det ikke er en revolution, hvis det er fremmed intervention, det er fremmede magter, der kommer og bomber den islamiske republik, sønder og sammen på en eller anden måde, sådan så det vælter, selvom det faktisk også er sjældent, at det sker. Men lad os bare sige, at det sker. Bliver vi så ligesom Afghanistan, da Taliban væltede? Bliver vi ligesom Irak, da Saddam Hussein væltede? Kommer der sekterisk borgerkrig? Hvad med de etniske mindretal? Hvad med alle islamisterne? De forsvinder jo ikke med et trylleslag. De kommer til at rende rundt med bomber og våben. Jeg tror, der er et stort segment af iranere, som vi ikke hører fra. Og vi hører fra oppositionen, eller vi hører fra regimet. Men når vi fordi en ting, jeg har hæftet mig med, det er jo hver gang, der har været nogle oprør, så har jeg virkelig prøvet at lytte til, hvad for nogle slogans, der bliver råbt, og hvad for nogle af de slogans overlever. Fordi nogle gange, så kommer der et eller andet, og så hører du det ikke igen, men nogle af dem bliver nærmest legendariske. Så er der den lige præcis, der tapper ind i det her emne, som jeg tror, du ved, hvad jeg vil sige. Det er den, der hedder Eslah talab usul gera dige tamum med mojara. Hverken, altså man siger, hverken reformister eller konservative, det der spil er slut. Yes. Ja. Og det tror jeg er udtryk for lige præcis det, du spørger om her, at der er en meget stor del af befolkningen, som faktisk troede på reformisterne engang. De har mistet al tillid til dem. Jeg tror ikke, der er nogen. Altså der er selvfølgelig en lille kerne, som stadigvæk håber på, at reformer på en eller anden måde kan vokse inden for regimet, og så bliver det lidt ligesom Sovjetunionen under Mikhail Gorbachev og perestrojka og glasnost, og så åbner det op, og så til sidst så kan det på fredelig vis kollapse. Men jeg tror, det er meget få mennesker, der håber det længere. Der var mange, der håbede det engang. Men tror du ikke, at ud fra det, som præstestyret har præsteret i 46 år, og det var min opfattelse, og det kan godt være, at vi ikke deler den, men jeg føler virkelig, at troen på den islamiske republik, den er død. Der er rigtig mange, som du siger, der er bange for, hvad er alternativet? Jamen, det tror jeg, men selvom de har den frygt, de tror ikke længere på reformer, de tror heller ikke på noget af det. Jamen, det er også det, jeg siger. De har ikke nogen løsning, men de vil ikke på nogen måde tro på, at næste gang der kommer en præsident, der måske er igen endnu en reformvenlig, at det kan ændre noget. Jeg er helt enig. Det jeg bare gerne vil tilføje, det er i det der midtersegment, eller hvad vi nu skal kalde dem, midterfløjen, der er det ikke nødvendigvis fordi, at de stadig tror på reformen. Det tror jeg heller ikke, de gør. Jeg tror bare, at de har mistet håbet fuldstændig. Ja. Og de siger,
hvis en af de her protestbevægelser spænder ud af kontrol, og det bliver til borgerkrig, så bliver det endnu værre end det, vi har nu. Så hellere beholde det frygtelige møgstyre, vi har nu, og håbe på, at vi på en eller anden måde kan komme ud af Iran, hvilket er rigtig mange iraners ønske, inden det hele det brænder sammen, eller at der sker et eller andet mirakel. Og det der mirakel, det vil jeg gerne lige dykke ned i, fordi jeg hører nogle iranere sige, at både diasporaen, men også stemmer fra Iran, at de ser et eller andet håb i Trump. Vi skal ikke gå så lang tid tilbage, måske 3-4 måneder. Så hørte jeg rigtig mange iranere snakke om, at Trump kan komme og vælte det her regime. Hvad er din holdning til og det er jo selvfølgelig ikke så sort-hvidt, men hvor kommer det af? Altså, hvorfor er det, at der er nogen, der kunne ønske sig en hårdnakket amerikansk præsident, der er villig til at gå hele vejen? Altså min holdning, det tror jeg er irrelevant, eller det kan jeg godt komme tilbage til senere, men det er meget interessant, at hvor forskelligt det kan være. Ikke? Du siger, at du hører mange iranere sige det, jeg hører mange iranere sige det modsatte. Ja. Så det kommer virkelig an på, hvor man lytter, hvad man lytter til. Ikke? Det er også det. Altså jeg hører primært iranere, som siger, at de ikke har nogen som helst forhåbninger om, at Trump kan føre til noget godt for verden, fordi de har set, hvad han gjorde i første runde. Han indførte et rejseforbud, som gik ud over almindelige iranere. Han var åbenlyst racistisk over for iranere, kaldte deres land for et lorteland, snakkede om at bombe deres historiske seværdigheder, ikke? Og folk sidder og tænker, okay, har han tænkt sig at bombe Persepolis eller hvad? Folk hader ham. Det er det, jeg hører fra iranere. Jeg hører en lille flok iranere i diasporaen, som er fuldstændig afkoblet fra, hvad der sker inde i Iran, som dyrker alt, hvad der kommer fra den amerikanske højrefløj. Det er klart, det segment ser jeg også, og jeg tager dem også seriøst, og jeg prøver at forstå, hvordan de kan tro, at der kan komme noget godt ud af det. Det eneste, som jeg tror, vi kan have nogle forhåbninger om på den front, det er faktisk det modsatte, og det kommer til at være lige præcis det, som iranerne i oppositionen frygter allermest. Og det er, at Trump han går ind og laver en endnu dårligere atomaftale med præstestyret. Ja. Så han kan gå ind og bygge et Trump Tower i Teheran og sige, det var mig, der skabte fred i Mellemøsten, og mulighederne kan sidde ved magten lige så længe de har lyst til, så længe de ikke har en atombombe, der truer Israel. Det kan lige så godt blive lige så slemt. Så jeg tror, man skal være meget forsigtig med, hvad man håber på fra amerikanske præsidenter. Men hvis vi går tilbage til de spørgsmål, jeg kan huske under den grønne bevægelse i 2009, og det kan godt være, at det var i den sidste del af det i 2010, men der var et tidspunkt, jeg er ret sikker på, og jeg håber ikke, jeg husker forkert, hvor der var et slogan under en af demonstrationerne, hvor de sagde, A. Rumsfelde, B. Kafor, Estefor, hvor de sagde til Donald Rumsfeld, du er så talentløs, du bliver nødt til at træde ned fra posten, som, hvad har han været, forsvarsminister for USA, eller hvad han nu har været, fordi de håbede, at Rumsfeld ville komme og bombe Iran, ikke? Ja. Jeg hører det selvfølgelig i ny og næ, det der sentiment. Jeg tror, en del af det er for sjov, fordi folk gerne vil latterliggøre situationen, fordi de er magtesløse. Iranerne har ikke selv noget at sige i den her situation, om de bliver bombet eller ikke bliver bombet. Det er ude af deres hænder. Så det virker som sådan en absurd situation, man kan lave grin med. Men så er der selvfølgelig også en lille del af det, hvor man håber, og det tror jeg mange iranere håber, kunne der ikke komme kirurgiske angreb, altså helt præciserede angreb på revolutionsgarden, på atomprogrammet. Kan vi ikke ramme Khomeinis hus med en amerikansk bombe, og så krakelere systemet? Jeg kan da godt forstå, at man tænker sådan. Jeg tror også, jeg ville tænke sådan, hvis jeg boede i Iran. Helt ærligt. Men, og det var igen for at gå tilbage til det der midtersegment, jeg altid taler om, så er der altså også bare iranere, som siger, vi hader måske den islamiske republik, men vi bryder os ikke om, at fremmede vestlige magter skal komme ind og angribe Iran. Og der kommer nationalismen igen i spil. Jeg tror, mange iranere de bliver splittet i den der situation, hvor på den ene side, de ønsker alt, hvad der overhovedet kan ske, er dårligt for præstestyret, men ikke på bekostning af Irans territoriale integritet, ikke på bekostning af Irans suverænitet. Hvorfor skal man ønske, at der kommer et angreb? Så er der så spørgsmålet om, nu er det så ikke militære angreb, der nødvendigvis er på tale lige nu, selvom det kan det meget hurtigt blive med Trump, ikke? Men han siger, det er maximum pressure. Men hvad betyder det? Ja. Altså, hvad betyder maximum pressure? Iran har været under maximum pressure i non-stop i de sidste mange år. Selv under, og jeg ved godt, Biden løsnede op for nogle ting, men der var stadigvæk pressure. Iran har været under sanktioner, bilaterale, multilaterale sanktioner i 46 år non-stop. Iran er det mest sanktionerede land overhovedet nogensinde i verdenshistorien. Mere end Cuba og Nordkorea. Ikke? Det er voldsomt sanktioneret.
og alligevel sidder de stadig ved magten. Altså, hvad er det for en form for maximum pressure? I al den tid, jeg har studeret Iran, der har alle amerikanske præsidenter gentaget, all options are on the table, og det har ikke fået præstestyret til at ændre sin adfærd, det har ikke fået præstestyret til at give op og lægge sig ned og dø. Og det er jo bare det, der er den smertelige, for mig, bevidsthed omkring det her, det er, der kan selvfølgelig ske et eller andet indenfra, som jeg ikke kan forudse, som kan få regimet til at kollapse på en eller anden måde. Det kan godt være, altså, det kan være sådan noget som demoralisering i militæret, eller det kan være i lederskabet, altså at når Khomeini dør, at der sker noget i tronfølgerprocessen, som gør, at systemet kollapser. Men udover det, så desværre i mangel af en tydelig, klar, organiseret opposition med en tydelig analyse af situationer, med et tydeligt lederskab og et fælles mål, så er der kun én måde, at det her styre det kan vælge på, det er krig. Og det er der jo ikke nogen, der ønsker. Der er jo ikke nogen, der drømmer om en krig. Det tror jeg i hvert fald ikke. Nej, og Vesten kan jo vel også godt se, at de projekter, de har haft i nabolandene, hvor man netop brugte militærmagt, det har jo ikke... Præcis. Det er jo ikke nogle blomstrende resultater, man kan og prale af. Men endnu værre faktisk, ikke? Endnu værre. Altså en ting er, at vi kan sige, okay, de steder, hvor Vesten har været inde og fjerne regimerne, der er der kommet noget møg ud af det, ikke? Og nogle steder, der er det forrige jo bare kommet tilbage, ikke? Taliban er kommet tilbage til Afghanistan, efter at vi i Vesten brugte 18 år på at prøve at fjerne Taliban, ikke? På bekostning af det afghanske civilsamfund for resten. I Irak der er der kommet et dybt korrupt sekterisk system, ikke? Som er lige på kanten af borgerkrig hele tiden, ikke? Og hvor tingene overhovedet ikke fungerer. Men også selv i de lande, som har haft det, som man skulle tro var en fredelig, demokratisk forandring indenfra under det arabiske forår. For eksempel Tunesien, der er autoritær regimet jo kommet tilbage. Og jeg tror, der er mange iranere, der laver en hurtig analyse og tænker, der er ikke noget godt alternativ lige nu. Og det gør jo også en apatisk på en eller anden måde, ikke? Dermed ikke sagt, at de fleste iranere er apatiske. Jeg tror, at mange har en klar sådan, politisk holdning. Men jeg tror, når man er under så stort et økonomisk pres, som rigtig mange iranere er, så har man kun en begrænset tid og ressourcer til at tænke og handle politisk. Alting er i nødsituationer. Lige nu der handler det om at få vekslet penge til de rigtige møntfoder og tænke på, hvad gør jeg nu, hvis jeg ikke kan rejse ud af Iran for at besøge min familie, eller hvis jeg kan emigrere. Altså det er den type ting, som de fleste bruger det meste af deres vågne timer på at beskæftige sig med. Og så er der måske en time om dagen, hvor man kan tænke politisk, og der sker så mange ting i regionen, ikke? Man bliver bombarderet med billeder af, hvad der sker i Gaza og alle mulige andre steder, hvor man bare tænker, altså, i det mindste falder der ikke bomber ned lige nu her, hvor jeg er, ikke? Men altså, inden vi går videre, så vil jeg også lige pointere, at det med dem, der nu kunne se en potentiale i Trump, det er helt bestemt ikke, at der ikke er rigtig mange, der også hader ham. Altså, det hører jeg også meget om, men det har bare givet mig en sådan tanke om, hvor presset kan man være, at man rent faktisk kan være tilbøjelig til at tro, at et militært angreb kan ligesom bringe noget godt. Og det afspejler jo bare, at desperation, ikke? Og hvor presset. Og det er også derfor, jeg skal også passe lidt på, når jeg udtrykker mig om det her, fordi jeg vil virkelig ikke virke nedladende. Altså som jeg lige sagde før, jeg tror, hvis jeg selv boede i Iran, så ville jeg også drømme om, at der kunne komme et eller andet. Altså, noget udefra, der kunne hjælpe os med at fjerne det regime, når nu vi ikke selv kan på en eller anden måde. Men omvendt, så tror jeg også bare, at når man så lige trækker vejret dybt og tænker, okay, hvad har historien vist? Det er ikke dermed sagt, at historien altid gentager sig. Tingene har virkelig ændret sig i verden, men problemet er bare, at hver gang der har været en eller anden form for fremmed intervention, så har det også fået selvfølgelig et nationalistisk bagslag, ikke? Og der kunne man godt frygte, at nogle af dem, der sidder i midtersegmentet, de ender over på regimets side. Fordi de siger, at vi vil ikke acceptere, at USA nu lige pludselig begynder at bombe os, eller et eller andet. Selvom at, who knows, om det er det, Trump overhovedet har tænkt sig. Ja, men det er jo, altså, og det er jo det, der er så farligt. Altså, med den udvikling, vi ser, jeg vil ikke være overrasket, hvis jeg står op en dag og kan se, at Trump sidder og drikker te med Khomeini. Jeg ved præcis. Godt, men lige præcis. Men omvendt vil jeg også sige en ting, som slår mig tit, når vi diskuterer de her ting, og når jeg er ude og holde foredrag og sådan noget. Omvendt så vil jeg heller ikke bare sige, altså fordi regimet bruger faktisk også et lidt lignende argument, ikke? Regimet siger, det er fint nok, du ikke stemmer på den islamiske republik, for at sige det lidt firkantet, ikke? Det er der ikke nogen, der gør længere, men det er fint nok, at du ikke bryder dig om den islamiske republik,
Men careful what you wish for, ikke? Hvis ikke vi er her, så lige pludselig så vil der være etnisk sekterisk borgerkrig i Iran, ikke? Og det bruger regimet jo også. Det er også regimets eget argument, så man skal også passe på. Og man skal også sige, man skal passe på med ikke at købe det der argument om, at det enten er status quo, sådan som det er nu, eller kaos. Det er ikke sikkert. Der kan godt ske alt muligt. Men jeg kan da godt forstå, at mange iranere, som allerede er presset økonomisk og psykologisk, ikke tør at have den x-faktor ind i livet også, at kan vi klare os uden den her islamiske republik, eller kan vi ikke? Bliver det borgerkrig, eller bliver det demokrati? Altså, det kan... Men altså, den risiko vil altid være der. Altså, om du også havde en fuldstændig, hvad skal vi sige, professionel, velfungerende, sammenhængende opposition, du vil stadigvæk have den risk. Men bare lige for at tage det der med befolkningen, altså nu ser vi snakker om alle de her internationale påvirkninger, der er det med Iran-Israel spændinger, vi har svækkelse af præstestyrets proxyer, vi har vestens politik med Trump nu i spidsen, så har vi hele atomsagen, som også kommer op igen. Men hvor er befolkningen i det her? Ja. For det er jo lidt det, der fylder for lidt, synes jeg, i medierne. Vi havde jo 2022 kvindeliv frihed og opstanden, men hvad med i dag? Altså, hvad er din med forskerbriller? Hvordan ser du på befolkningen? Altså, Jamen altså, for det første har jeg jo det problem, at jeg kan ikke selv lave feltarbejde i Iran. Jeg kan ikke selv tage til Iran, så jeg må det eneste, jeg har at gøre godt med, det er, hvad jeg anekdotisk hører fra mine venner, der stadig er der. De få, der stadig er tilbage. Rigtig mange er flygtet og flyttet fra Iran. Hvad jeg kan læse mig til på sociale medier, og hvad jeg kan se andre forskere siger. Og der er virkelig bare kæmpestor forskel. Jeg ved godt, det er en kliché at sige, men det kommer virkelig an på, hvem man spørger. Altså, det er stadig mit indtryk, at mange unge iranere, altså ligesom unge mennesker alle steder i virkeligheden, kan ikke overskue og følge med. Der sker så meget i verden, at det går så hurtigt, at det er svært at danne sig en analyse. Det er selvfølgelig hele tiden mit indtryk, men det er også helt klart noget med min bias at gøre. Jeg følger selvfølgelig religiøse ledere og sådan noget på sociale medier for at høre, hvad de siger, men jeg ved ikke, hvad religiøse mennesker tænker i Iran. Jeg ved stort set kun, hvad de sekulære tænker, ikke? Og der er det jo klart, at alle tænker død over det her regime, men i virkeligheden handler det lige, det jeg ser mest af lige nu, det handler om økonomi. Økonomi. Det er den desperation, der er. Arbejdsløshed, utilfredshed over arbejdssituationen og mangel på arbejde. Priserne på alting, der bare stiger og stiger. Usikkerhed omkring, er der energi, som du også var inde på, ikke? Er der strøm? Ikke? Altså, det er sådan helt basale ting. Er der strøm og vand? Altså, det er det, der virkelig går mange på. Og når de så ellers er på sociale medier, så er det blandt andet også for at glemme alle de problemer, ikke? Så er det mere i deres subkultur, så handler det om sådan noget som personlig selvudvikling, eller popkulturelle fænomener, eller sport. Det handler om et eller andet, der kan få en til at glemme alt det andet møg. De gider slet ikke politik. Det gider de så måske nok alligevel, ikke? Men de gider i hvert fald ikke bruge deres tid på sociale medier på det, fordi det er der, hvor de måske kan slippe væk fra det, ikke? De lever med, i modsætning til dig og mig, når de går ud for døren, så står de med den islamiske republik lige op i ansigtet hver eneste dag, ikke? Det er ikke alle, der gider at sidde og poste om det på sociale medier. Derfor så kan jeg heller ikke vide præcist, hvad deres analyse er i dag. Men jeg kunne da se, da Israel angreb Iran, der var der virkelig splittet holdninger omkring det, ikke? Nogle de var bare sådan, er det nu det sker? Er det nu regimet faktisk bliver væltet, ikke? Og så var der andre, der bare var sådan, nu bliver vi de næste Gaza, ikke? Altså, så folk der var nogen, der var jublet, og der var nogen, der virkelig var bekymrede, ikke? Så jeg har svært ved at sige, hvad befolkningen overordnet siger om men når vi kigger på den økonomiske situation, som du selv er inde på, den er jo igen historisk dårlig lige nu. Det kan man jo. Der er jo nogle få kopier, som hurtigt kan indikere, at det står rigtig, rigtig slemt til. Men kan det være noget, der kan være, altså at på et eller andet tidspunkt, så kunne det føre til oprør? Det er et af de helt store spørgsmål, ikke? Og i virkeligheden er det et spørgsmål, du skal stille en politolog, som kan sige forhåbentlig klokkeklart, hvad viser dataen. Ja, så vidt jeg ved, at der er masser af eksempler på lande, hvor økonomien har været elendig, men hvor folket ikke er gået på gaden og rejser og fjernet styret. Cuba, Nordkorea, Eritrea, altså alle mulige steder, hvor at økonomien har været, nogle steder jo altså med hungersnød, som er meget værre end i Iran, ikke? Hvor regimet ikke er blevet væltet.
hvor regimet har sejlet igennem den ene krise efter den anden og klaret sig okay. Men jeg tror ikke, vi har... Jeg mindes i hvert fald ikke nogen lande, hvor du både har en økonomisk krise, og du også har et styre, der begrænser din personlige frihed og pådutter dig en ideologi i forhold til din påklædning, i forhold til, hvad du må sige, hvad du må... Altså, det er jo hele pakken, ikke? Så når tingene går hånd i hånd... Nordkorea. Der er eksempler. Det er ikke for at sige, at det ikke sker. Det kommer til at ske, men jeg tror bare, at det kan ikke være den eneste... Altså økonomisk desperation og lad os sige politisk opposition, det er ikke i sig selv nok. Altså der skal også noget andet til. Igen, jo, men når du siger Nordkorea er jo alligevel mere lukket end Iran. Iran har jo stadigvæk adgang til... Og Iran er en helt anden fisk, så jeg vil heller ikke sammenligne dem. Jeg siger bare, at vi har eksempler på det. Det er derfor, det bliver sådan en abstrakt diskussion. Men vi har nogle eksempler, men de er ikke nødvendigvis sammenlignelige. Men vi har heller ikke noget, der indikerer, at økonomisk pres og sanktioner nødvendigvis fører til politisk forandring. Vi har lande, som har været under sanktioner i så lang tid, uden at det rigtigt har medført nogen meningsfuld forandring i regimet. Om det har medført, at folk har rejst sig op og væltet deres regime, det er igen åben for debat. Og jeg er overhovedet ikke ekspert på området. Jeg tænker bare, det der for det første mangler, det er en opposition, som kan samle. En samlet opposition. Det tror jeg vil gøre midtersegmentet mere trygge ved at gå på gaden. Så vi ved, okay, der er nogen derude, som har et program for, hvad skal der ske med 125.000 mand fra revolutionsgarden, når den her revolution den kulminerer? Skal de op og hænge og dingle, eller skal de have et amnesti? Altså en politisk analyse af situationen med nogle konkrete forslag til, hvad der skal ske. Det er det ene. Det andet, som virkelig vil gavne situationen, det er, hvis Iran ikke lå i en region, hvor alting brænder. Jamen altså helt ærligt. Hvis der var lidt mere ro på, ikke? Og hvis det var i en periode, hvor man kunne spejle sig i nogle andre positive historier i regionen, det kan man jo bare ikke lige nu. Det er nærmest den ene undtagelsestilstand efter den anden i regionen. Og der tænker jeg bare, det kunne jeg forestille mig, altså det er igen det er mig, der sidder og projicerer, og jeg har helt sikkert noget bias her, men jeg vil da ikke føle mig særlig tryg ved at skulle vælte et regime i den her situation, hvor Israel kan gå ind, Saudi-Arabien kan gå ind, Azerbaijan ligger på den anden side og truer Iran på alle mulige måder, og har Israel og USA bag sig. Putin, hvad vil russerne gøre, hvis regimet vælter? Vil de tillade, at regimet vælter? De kunne ikke rigtig gøre noget i Syrien. Nu har de så lavet det til forhandlet sig til, at de alligevel kan bevare en vis militær tilstedeværelse. Altså, der er så mange faktorer indover. Hvad vil Taliban gøre? Hvad vil Pakistan gøre? Iran er omringet af atombevæbnede stater. Altså, der er så mange faktorer, som komplicerer situationen. Og så endelig, det har vi ikke snakket særlig meget om, det kan vi måske senere, eller i en anden podcast måske, det etniske spørgsmål om etniske grupper i Iran. Ikke? Det er også en ting, jeg tror, det trækker nogen mod politik, og det skubber andre væk fra politik. Men hvad med, bare lige for ligesom at tage hele den der palette omkring befolkningen, for vi har jo lige netop haft, og stadigvæk ser den her modige kvindelige bevægelse. Altså kvinderne i Iran har jo virkelig vist, at de kan spille en meget afgørende rolle i hele den her modstand til præstestyret. Og det er jo også unikt i regionen. Og det er jo der, hvor jeg tænker, hvis de her ting kunne gå hånd i hånd, så står vi jo ikke så dårligt. nej, men altså helt enig, og i forhold til kvindelig frihed, du har ret, det er unikt, eller skalaen, omfanget af det kvindeoprør, vi så, det har vi aldrig set før i Mellemøstens historie, i det omfang, og det er et eksempel på, tror jeg, en større revolution, som er i gang i Iran, og som jeg ikke kan forestille mig, kan standses på nogen måde mod kvindefrigørelse. Og det er jo nu en revolution, som foregår på alle mulige steder. Det er ikke, tænker vi på kvindelig frihed, som demonstrationerne og protesterne og optøjerne der i 22-23, men jeg ser det faktisk meget bredere som en bred samfundsbevægelse. Der er noget virkelig stort i gære her, og jeg tror, sociologer har ikke engang helt begyndt at forstå, hvor stort det faktisk er. Altså,
den civile ulydighedsbevægelse, vi ser på gaderne, hvor kvinder bliver ved med at gå på gaden uden tørklæder, eller hvor kvinderne bliver ved med at konfrontere sikkerhedsstyrkerne og moralpolitiet over det her obligatoriske dresscode, og kvinderne bliver ved med at stage mikroprotester dagligt, konstant, alle mulige steder. Og ikke kun i Nord-Teheran, hvor den højt uddannede middelklasse bor, men alle mulige steder i Iran. Det er det ene. Og så på den anden side en ændring i diskursen. Altså den måde, man overhovedet taler om kvinder og køn og ligestilling på i Iran, har ændret sig helt vildt. Når man lytter til podcast fra Iran, den måde, der bliver talt om det på. Iran har været igennem en MeToo-bevægelse. Altså det er jo helt vildt, og bare for nogle år siden virkede sådan noget utænkeligt. Men det viser jo lige præcis, at tingene kan ændre sig i måder, vi ikke havde forudset det på. Og på et eller andet tidspunkt, så alle os analytikere, vi tager heldigvis altid fejl. Så når jeg sidder her og taler om sådan noget med alle de ting, som holder folk væk fra at lave protester og revolutioner, så er det jo også kun fordi, at jeg ikke ved, hvor bred horisonten potentielt kan blive, når tingene ændrer sig. Der var selv de folk, der gik på gaden i 78, troede ikke selv på, at de kunne vælte regimet. Det ved vi, fordi mange af dem er blevet interviewet. Ikke? Jo, der var nogle ideologer, ikke, som gik forrest og troede, det var Guds vilje, eller det var proletariatets vilje, at nu skulle man vælte shahen. Men rigtig mange af de folk, der gik på gaden, de gjorde det, fordi at de kunne mærke, at der sker et eller andet spændende. Ikke? Men du havde også en opposition på det tidspunkt. Du havde en Khomeini, der sad i Frankrig. Der var en organiseret opposition, som havde nogle ressourcer, og der var nogle militante på gaderne i Iran, som var villige til at tage nogle af de militære konfrontationer, de væbnede konfrontationer. Og det har jeg da ikke, skal vi da ikke sidde her i Vesten og sige, giv iranerne ville tage våben. Fordi prøv at se, hvor galt det gik, ikke? Altså prøv at se, hvor galt det gik, og vi kan heller ikke bede nogen om at på den måde bevæbne sig. Men for at vende tilbage til kvindelig frihed, så tror jeg, at vi har kun set toppen af isbjerget. Jeg tror, der er nogle tektoniske forandringer i gang i det iranske samfund, som kommer til at manifestere sig selv i mange årtier frem. Og det er jo sådan noget, der giver en håb for positiv forandring i Iran. Men og det er jo bare lige, altså vi havde jo, jeg troede personligt dengang i 22 og lidt af 23, der troede jeg virkelig, at nu var vi tæt på lige præcis det du snakker om, ikke? Og så opstod jo netop en eller anden form for koalition i diasporaen, det såkaldte Georgetown, som så gik i vasken, og der er jo rigtig mange, der kritiserer det, og det synes jeg også, man har god ret til. Men når du ser også på den del, på hele den opposition, som vi har, både inde i Iran og uden for Iran, betragter du det her som også en eller anden modningsproces, vi er i lige nu, eller kan man allerede sige, at det er failed, og der er brug for nogle nye kræfter, eller hvordan, igen med forskerbriller, hvordan ser du på den del? For det fylder jo meget, det fylder også i Iran, og i diasporaen, og også i visse kredse i Vesten, kunne jeg forestille mig. Altså jeg tror, at diasporaen har også en helt specifikke dynamikker, som jeg helst gerne vil diskutere separat. Det kan vi gøre lige om 2 sekunder. Men jeg tror, at det, som vi ser i Iran lige nu, det er et vakuum. Altså, det plejede at være sådan, at der var reformisterne, og så i udkanten af reformisterne, så var der nogen, som i virkeligheden nok var mere end reformister. De var nok faktisk nogen, der gerne ville vælte regimet. Men Barandos. Men der var ligesom et spektrum der, men det kollapsede nu, efter der ikke længere er sådan en organisk opbakning til reformfløjen. Så der mangler nogen, der ligesom kan tage faklen og løbe med den. Der er til en vis grad de her kvindelige aktivister, der sidder i fængsel, og andre aktivister, der sidder i fængsel, som har prøvet på forskellige måder at blive en form for, hvis ikke ledere, så lad os sige guides for den her bevægelse. Frontrunner, men det er jo bare ekstremt svært, når man har en fuldstændig vild politistat, som overvåger og fuldstændig underminerer muligheden for at lave nogen form for opposition indenfor. Altså det er så svært at lave opposition. Men der har jo været tendenser, altså studenterbevægelse, fabriksarbejderbevægelser, du nævnte selv sygeplejerskerne, ikke? Folkeskolelærerne. Der er rigtig mange potentielle bevægelser, som kunne blive mere formaliseret og organiseret. Og det er en modningsproces, som du siger, der er i gang der. Det tror jeg. Problemet er bare med den modningsproces, at hver gang, at
en af bevægelserne når til et højere stadie af modenhed, så går regimet ind og kapper hovedet af. Ikke? Så går de ind og fjerner lederne og sætter dem i fængsel, eller tvinger dem til at flygte fra Iran, eller frygteligt truer deres familier og får folk til at blive, deaktiveret på den måde. Så derfor der er en proces i gang, men jeg tror, at alle de folk i Iran, som er uenige med regimet, de træder også vanden lige nu. De skal finde ud af, okay, under kvindelig frihed-bevægelsen, der virkede det taktisk på den korte bane rigtig smart ikke at have en leder. Fordi hvis ikke man kan gå ind og kappe hovedet af bevægelsen, så kan bevægelsen være alle mulige steder altid, hele tiden. Hvis ikke bevægelsen er fysisk og geografisk samlet på en plads i en by, hvor man kan blive ramt af sikkerhedsstyrkerne, hvis det er spredt ud over det hele, så er det godt taktisk på kort sigt. Men på lang sigt, der skal man have en eller anden form for organisation og struktur og ledelse. Det tror jeg, mange har indset. De har gjort sig nogle erfaringer med det her bottom-up, decentraliseret, horisontalt, som man kalder det, bevægelser, men de har også set, hvad begrænsningerne ved det er. På et eller andet tidspunkt løber man ud af energi, og hvis ikke man har nogle tydelige krav, som er på en eller anden måde til at deale med, altså som kan håndteres inden for en vis overskuelig tidsramme, så brænder de der bevægelser ud efter noget tid. Helt klart, fordi folk brænder sammen. Ikke? Altså, det er en reel ting at sige, at aktivister har en kort levetid. Ikke? Under revolutionen i 79, der sagde Fadayon, guerilla-soldaterne, de sagde jo, en aktivist var i 1 år. Ikke? 1 år, så er du enten død, eller sidder i fængsel, eller er brændt ud. Og det havde de ret i. Da revolutionen endelig skete, der var hele Fadayons lederskab jo væk. Og så nogle historiske læringspunkter, tror jeg, man kunne lære meget af, hvis man virkelig taler om en revolution. Ikke? Så er der diasporaen, og der tror jeg også virkelig, vi er inde i en modningsproces. Ikke? Altså, vi er inde i en proces, hvor at, der har været nogle, der er nogle helt klare uenigheder i diasporaen, som både kan være ideologiske, og de kan være spørgsmål om strategi og taktik, men det kan også være nogle helt andre ting, som vi slet ikke har nok forskning i, sådan noget med etnicitet, klasse, uddannelsesniveau. Der kan være alle mulige ting, der gør, at iranerne kan være fragmenteret. Så kan de være enige om, at de elsker Iran, og de kan samles om nogle ting, som for eksempel Nowruz her i de her dage, eller gå i de samme supermarkeder og se de samme film, men de kan være vidt forskellige om, hvordan de vil gå frem. Og det er jo meget typisk, det er noget, vi ser i alle diasporaer. Det er ikke unikt for iranere, det vil jeg gerne understrege i den her podcast, fordi jeg møder tit det der med spørgsmålet for iranere i diasporaerne, og siger, hvad er det, der er galt med os? Hvad er det, der er galt med vores politiske kultur? Og der har jeg bare lyst til at sige, prøv at høre, det er det samme. Kig på den sri lankanske diaspora, tamilerne, på kurderne, kig på alle mulige kyprioter og sådan noget. Altså, der er masser af forskning, eritreanere og sådan noget, med de her virkelig hæftige, fordi tingene kommer på en eller anden måde på spidsen, når man er ude for hjemlandet og gerne vil påvirke hjemlandet i en god retning, så kommer tingene virkelig på spidsen. Og når du så ovenikøbet lægger et lag ind over i forhold til Irans diaspora-politik, at der er nogle kæmpe store magter her i verden, USA, Saudi-Arabien, Israel, som har en interesse i at støtte nogle grupperinger, ikke? For eksempel Mujahedin Khalq, MEK, som vi også har set få støtte fra amerikanske politikere osv. Altså, geopolitik kommer til at fylde rigtig meget i diasporaerne, så det er jo ikke nemt. Det er virkelig op ad bakke at forene den diaspora. Så jeg synes, der bliver brugt meget energi på at bashe diasporaerne og skælde den ud for, hvorfor kan de ikke get your act together, som man vil sige i USA. Men jeg synes også, at en realistisk analyse af diasporaen vil forklare, hvorfor det er så svært. Altså selvfølgelig er det svært. Det er ikke nemt. Men tror du ikke også, at det er også lidt et spørgsmål om generationer? Jo. For kernen af den iranske diaspora har jo netop været dem, som på den ene eller den anden måde var involveret i 79 revolutionen, og så har forladt Iran med den ideologi, de nu har haft, ikke? Og den har de så arbejdet videre med. Så jeg nogle gange siger, at der er gået metaltræthed i det der. Altså der er behov for lidt nytænkning, der er behov for, at der er ligesom, og det lyder meget klichéagtigt, men bogstaveligt talt tænke ud af boksen her, ikke? Fordi altså enten er du royalist, eller så er du chapi venstre, eller så er du, hvad ved jeg, Tajir Talab, altså separatist, som så det er de færreste, der udnævner sig selv som. men pointen er, at de der labels, som der hele tiden
Det er rigtigt, og der tror du har en vigtig pointe. Altså de gamle ideologier, hvis man kan sige det på den måde, ikke? De der grupperinger, du lige har sagt, dem tror jeg, den unge generation gerne vil væk fra. Men til hvad? Det er det, jeg tror, at den unge generation, hvis vi kan tale om det, fordi det er også virkelig besværligt. Hvem er det? Er det folk, der er født uden for Iran, eller folk, der er født i Iran og vokset op uden for Iran, eller er det endnu længere frem? Altså det er virkelig, generationsspørgsmålet er tricky, men lad os bare prøve at generalisere lidt her. Jeg tror, de træder vande i en situation, hvor på den ene side, så har de vendt ryggen til de gamle ideologier og organisationer. På den anden side, så kigger de ind i en fremtid, hvor der skal være nogle organisationer, hvis de vil have effektiv indflydelse. Fordi den der drøm om, at man kan lave indflydelse, uden at være organiseret som spontane græsrodsaktivister på internettet, hvor man sidder på sociale medier og deler memes, og så vælter regimet nok, det tror jeg, der er mange, der ved indset, det er ikke sådan, det fungerer. Men er der nogen her, der har tid til at lave organisationerne? Og det er jo så det næste, ikke? Og der ved jeg godt, der er der mange iranere i Iran, som tit siger sådan, skælder ud på diasporaen og siger, jamen det er jer, der har tiden og ressourcerne og friheden og sådan noget, men de ved jo heller ikke, hvordan det er at være ung her, og der også er et pres på unge mennesker her, og de skal også have en uddannelse og et job, og de skal også ud på et usikkert arbejdsmarked, de skal også håndtere en verden, der hele tiden ændrer sig. Også en verden, som jo i mange tilfælde i Vesten jo i perioder kan være vildt racistiske over for alle, der er brune, om de så er iranske royalister, eller om de er libanesiske eller andet, ikke? Altså, jeg tror, vi skal være mindre krævende. Men det, som jeg tænker virkelig mangler set udefra, og det er bare min holdning, der kommer til udtryk her. Der mangler et sted, hvor der mangler et medie, hvor iranere kan mødes, uden at være udsat for algoritmisk terror fra udefra kommende grupperinger. Så for eksempel på Instagram, Facebook, Twitter, TikTok osv., der vil man altid få indtrykket af, at nogle grupper er enten på en måde, og de er enten små eller store, enten fylder de meget i ens feed, og derfor tror man, de er mange, uden at de nødvendigvis er det. Man kan bare se sådan noget som Mujahedin, hvor meget de fylder på nogle medier, ikke? Det er jo helt vildt, men det er jo fordi, man kan manipulere algoritmerne til at få til at se ud som om, at ens egen politiske fløj er stor og stærk. Eller man kan være på nogle sociale medier, som er gearet til, at man skal komme i konflikt med hinanden. Sådan så det hele ligner konflikt, og man helt glemmer, hvor iranerne faktisk står sammen. Altså, der er et problem med medierne og platformene og offentlighederne, hvor iranere indgår i en samtale med hinanden. Og så er der også, hvis vi går ned på det helt sådan lokale, daglige niveau, manglen på steder at mødes. Der var engang en Anjuman, ikke? Der var engang en forening, hvor man kunne mødes fysisk. Der var nogle caféer, der var nogle klubber, der var nogle biblioteker, der var nogle bogcaféer, der var nogle festivaler. Der er noget stadigvæk, selvfølgelig. Og Danmark er også relativt lille diaspora, ikke? Det er noget andet i Sverige og Canada, så der er meget mere af den der slags. Men der mangler måske nogle steder, hvor unge iranere også kunne mødes og diskutere de her ting, og tale om de her ting, og organisere sig, og så mangler der et fornuftigt digitalt medie. Jeg synes simpelthen, det er så trist at se, hvordan den digitale offentlighed er sindssygt polariseret og radikaliseret i virkeligheden, ikke? Det er bare fløje, der kæmper mod hinanden, ikke? Det ligner udefra, som om, at diasporaen er ved at slå hinanden ihjel, men jeg tænker, når man taler med almindelige iranere, så finder man ud af, at det måske alligevel ikke er sådan, det står til. Nej, og jeg tror også, at når der er den her desperation i Iran, det smitter også af på diasporaen, ikke? Altså jeg kan huske dengang, hvor der var oprør i Iran, hvor man kunne se, at folket var samlet. Det smittede af på diasporaen. Det smittede af på iranere i udlandet. Du så jo selv, hvor samlet man lige pludselig var blevet, ikke? Så var der selvfølgelig altid nogle diskussioner, hver gang man skulle arrangere en demonstration, men man nåede til en enighed, fordi hey, der var folk på gaden af Iran, der var ved at blive dræbt. Vi skal ikke sidde og diskutere, om man skal synge af Iran eller ej, eller om det her flag eller det andet flag. Vi skal ud, vi skal markere det her, og vi skal mobilisere det. Så jeg tror også igen, tingene går lidt hånd i hånd, men selvfølgelig, det er jo ikke en undskyldning for ikke at kunne mobilisere det, men det er bare en svær situation, som man står i. Jeg prøver min forskning at kigge på sådan noget. Jeg har ikke helt fundet en måde at gøre det til et begreb endnu, men lad os bare kalde det for distanceskyldfølelse.
Altså, man snakker inden for forskning om noget, der hedder distancenationalisme. Så når man er i en diaspora eller i eksil, og man føler noget stærkt for hjemlandet, og man vil gerne engagere sig som en patriot, der kæmper for sit hjemland. Jeg tror også, der er noget, der hedder distanceskyldfølelse, hvor at de unge iranere, som er opvokset i lande som for eksempel Danmark, får et tydeligt indblik i, hvor heftig undertrykkelse der er, og hvor svære omstændigheder deres familier og deres hjemland lever under. Selv hvis de ikke engang har familier længere der, så får man en eller anden slags skyldfølelse af, jeg bliver nødt til at gøre noget. Jeg sidder her og er så privilegeret og heldig. Det ligger på mine skuldre, og hvis ikke vi gør noget, så har vi på en eller anden måde fejlet. Eller hvis vi gør noget, og det så går galt, så har vi fejlet. Det tror jeg virkelig, vi skal tage seriøst, fordi der er mange følelser på spil. Selvfølgelig er der det. Altså, det er der jo, når det handler om familie og hjemland og historie og identitet. Men det er bare en faktor, man skal prøve at... Jeg ved det ikke. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at forske mere i det, og prøve at forstå, hvordan påvirker det folk. Fordi jeg kan også møde iranere, som virkelig bevidst distancerer sig fra Iran for at beskytte sig selv. Følelsesmæssigt simpelthen. Så jeg kan ikke rumme det. Jeg har nok i min hverdag her i Danmark, som gør mig bekymret og bange for fremtiden. Jeg kan ikke også have det der indenover. Altså, og det synes jeg, vi skal forstå og tage seriøst. Og dermed sagt, have realistiske forventninger til, hvad diasporaen skal. Og spørge hjemlandet, hvad er det, I godt vil have, vi skal? Altså i nogle tilfælde, ja, så skal man være et voice of Iran og prøve at give stemme til nogle stemmer inden fra landet. Og i andre tidspunkter, der kan det være, det er noget helt andet, iranerne har brug for. Og der... Ja, og det er jo spot on. Altså det er præcis det, jeg i hvert fald hele tiden har i sinde, at vi skal prøve at høre, hvad kan vi gøre for dem, i stedet for os selv. Selvfølgelig er det jo en god idé at være kreativ og komme med idéer, men det er jo i den sidste ende dem, vi gør det for. Fordi der er jo ikke nogen, der har... Altså vi kunne jo godt lade være, vi kunne jo godt fortsætte vores liv her og sige, nu er vi her, så behøver vi ikke at tænke på det. Men så er der nogen, der gerne vil, fordi de synes, at der er et eller andet ansvarsfølelse, et eller andet medfølelse, der gør, at man gerne vil hjælpe iranerne i Iran. Et sidste emne, og jeg ved godt, vi har snakket i lang tid, det var super spændende, men jeg synes bare, det vil være rigtig godt at fuldstændig runde af med den her, og det er de interne stridigheder i regimet. Vi var lidt inde på det, fordi nu har vi snakket om befolkningen, Vesten, svækkelse af regimet på grund af udfrakommende faktorer, men internt, og nu spørger jeg bare direkte, en coup d'etat fra IRGC, er det overhovedet noget, man kunne forestille sig? Giver det mening? De sidder jo allerede på så meget. Hvorfor skulle de gøre det? Men man hører jo nogen sige det der med at... Altså jeg lover jo altid mig selv aldrig at spå om fremtiden, ikke? Fordi jeg er historiker, jeg kigger bagud, jeg må ikke kigge fremad. Men helt klart, du har fat i noget. Altså, man kan spørge sig selv, hvilken social base har præstestyret? Altså helt konkret, hvad er det for nogle mennesker, som støtter præstestyret? Og det er der forresten begyndt at komme ret interessant forskning ud af Iran, ikke? Hvor de snakker om sådan noget med den del af befolkningen, som er stærkt troende og støtter den islamiske republik. For det er ikke alle. Du kan godt være stærkt troende og ikke støtte den islamiske republik. Det er det, der er meget interessant, ikke? Men dem, der både er stærkt troende og støtter regimet, de er i gang med en proces, hvor de adskiller sig selv fra resten af samfundet. Helt fysisk. De bor i nogle bestemte nabolag, nogle bestemte kvarterer i byen. De går på nogle bestemte restauranter, hvor der står, dette er en familierestaurant, overhold venligst hijab, og hvor der hænger et billede af Khomeini. De går der, fordi de ved, der bliver der ikke spyttet på deres mad, for at sige det lidt firkantet, ikke? Der får de ikke slået turbanden af, hvis de er mulære, ikke? De bor nogle bestemte steder, de kommer nogle bestemte steder, de sender deres børn i nogle bestemte skoler og på nogle bestemte universiteter. De ved at segregere sig selv fra resten af samfundet. Og det er jo interessant, hvem er de her mennesker, og hvad har de egentlig af materielle interesser i, at regimet skal overleve? Og der er en vist overlap med IRGC, men det er ikke et totalt overlap. Der er også rigtig mange, som er i IRGC, som ikke hører til den del af samfundet. Jeg har lyst til bare at kalde dem almindelige iranere. Som vi ved, så er en del af medlemmerne i IRGC, de kommer ind via værnepligt. Og det er ikke bare hvem som helst, der kan komme ind, men det er et vist... De bliver nødt til at rekruttere bredere end i det segment, jeg lige har snakket om, den subkultur der. Og der kan man godt spørge sig selv, for det første, betyder det så, at der ikke er en stærk loyalitet til revolutionsgarden blandt dem, der kommer udefra, så at sige?
der er rigtig meget kontrol med dem, ikke? Der er rigtig meget hjernevask, eller hvad vi nu skal kalde det, indoktrinering. Ikke? Hvor meget det indoktrinering rent faktisk siver ind, det ved vi ikke. Vi mangler forskning på det. Vi kan spørge os selv, er der en korpsånd i revolutionsgarden, som betyder, at man i en krisesituation vil sætte revolutionsgarden før den islamiske republiks overlevelse? Hvis svaret er ja, i en majoritet af medlemmerne, så er svaret på de spørgsmål også ja, så kunne der godt komme et kup, hvor IRGC overtog magten. Og man kunne sagtens forestille sig, at det er et kup, hvor de påstår, at de gør det for at få den islamiske republik til at overleve, hvis de stadig godt har brug for det der subkultursegment. Eller, og nu er det bare ren spekulation, det kunne gå i den nationalistiske retning, hvor de siger, der er en overhængende trussel mod Irans nationale uafhængighed, og derfor bliver vi nødt til at gå ind og overtage magten. Det er sådan et argument, man hører, når der er militærkup i Tyrkiet, for eksempel. Ikke? Ja. Det kunne man også godt forestille sig, og at de så de facto faktisk tager præstestyret væk. Men spørgsmålet er bare, kan de to leve uden hinanden? Men bare lige det der med at tage præstestyret væk, vil det så i det scenarie betyde, at revolutionsgarden vil sådan set eliminere Khomeini og Beit og hele det instans? Det er meget svært at gætte på. Altså jeg ved ikke, hvordan... Jeg kunne forestille mig, at de bliver nødt til at have en eller anden form for klerikal opbakning. De bliver nødt til at have noget opbakning et eller andet sted fra. Om det så er fra nogle marja taqlid, altså nogle religiøse ledere, eller om det skal være fra nogle af de eksisterende råd, altså eksperternes råd for eksempel. Om de har brug for at få en eller anden form for islamisk legitimering. Altså, God knows. Det er jo ren spekulation, det her. Det er ren spekulation, men mit større spørgsmål er det der med, altså, kan man forestille sig en revolutionsgarde uden en islamisk republik, eller hænger de to så tæt sammen, at de bliver nødt til at falde samtidig, hvis de, altså forstår du, hvad jeg mener? Ja, og så er der også den vinkel, at lige nu revolutionsgarden, de har jo sådan set, de har jo en finger med i alt. Ja. De ejer jo næsten Iran, ikke? Og alligevel har de ikke, officielt har de ikke noget ansvar. Nej. Men hvis de overtager magten, så har de lige pludselig et land, de skal drifte et land, officielt. Skal driftes, ja. Men det, der er interessant med præstestyret, synes jeg, hvis vi lige vender tilbage til dem, fordi det hænger jo sammen med det her, ikke? Det er, at der er jo jævnligt stemmer inden for præstestyret, som gentagne gange siger, vi gør større skade på religionen i Iran end godt. Moskéerne står tomme, det er lidt firkantet sagt, ikke? Men rigtig mange moskéer står tomme i Iran. Det kommer de ud selv og siger, regimet. Det er ikke engang noget, jeg sidder og siger. Det er præstestyrets egne officielle tal, der viser det. De siger, de unge mennesker er i gang med en heftig sekulariseringsproces, som vi ikke kan standse. De er på vej væk fra vores udlægning af islam. Vores propaganda og vores indoktrinering virker ikke. Så spørgsmålet er også, om ikke der inden for præstestyret kunne komme en modbevægelse. Der plejede jo at være eksilpræster i London for eksempel, som sad og prædikede mod den islamiske republik fra London. Altså en klerikal modstand indenfra, fordi de godt ved, at hvis først der kommer en rigtig konfrontation med den del af samfundet, som havde den islamiske republik, men vi har jo set, hvad der sker. Det første er, at turbanen bliver slået af, men nogen bliver også slået ihjel. Ikke? Altså nu har vi set de her mord på dommer. Ikke? Der er et kæmpestort problem. Jo, men og det er der, hvor jeg så tænker tilbage på nogle af de slogans, man hørte, ikke? Ta'akhun kafan nashavat in vatan nashavat, hvilket er meget, meget radikal slogan, hvor man sådan set siger, at alle præster skal dø. Kunne iranerne nogensinde acceptere det? Altså hvis der kom et nyt system, altså de ville nok aldrig nogensinde kunne stole på et præsteskab igen. Version 2.0, eller hvad man skulle kalde det. Det er et meget spændende spørgsmål. Det øjeblik, at det igen bliver et præsteskab, og ikke et præstestyre, hvad kommer der så til at ske? Åbent spørgsmål. Vi skal huske på, at der er jo stadig rigtig mange, hvad kan vi sige, kulturmuslimer, eller hvad vi kan kalde det, i mangel af et bedre ord. Folk, der praktiserer islam, men som ikke støtter styret. Det skal vi ikke glemme, at det er også en stor... Og plus, at, altså, hvad kan man sige, sådan noget... civilsamfundspræster, altså dem, der ikke nødvendigvis er en del af magtens tænder og den politiske regime, de spiller en funktion i dele af samfundet. Og der kan man snakke om alt muligt, hvorhen er det nogle klassespørgsmål, eller det etniske spørgsmål, whatever. De spiller en funktion. Så det er ikke bare sådan, at jeg tror, at fra den ene dag til den anden, der vil præsteskabet nedlægge sig selv, men det kan godt være, at man på et eller andet tidspunkt i præsteskabet når en konsensus om, at det skader faktisk religionen så meget at være ved magten, at vi måske ikke skal være ved magten. Ja. Altså, vi leger bare med tanker her. Ikke?
Men Rasmus, tusind tak. 1 time og 25 minutter. Selv det tak. var virkelig, virkelig fedt. Og jeg kan mærke, at vi kan blive ved. Tak til lytterne, hvis I stadig er her. Og jeg tror, at jeg nok også kommer til at lave en lille gloseliste for nogle af de... God idé. For jeg tror, vi nogle gange... Man glemmer lidt, at det Taler ikke lidt alle, der... indforstået. Ja. Så tusind tak. Selv tak. Det var rigtig fedt at snakke med dig. Og vi ses forhåbentlig den gang. Tak. Tak fordi du lyttede med. Hvis du har feedback eller idéer til vores podcast, er du meget velkommen til at kontakte os på info@voiceofirun.dk. Du kan også følge vores aktiviteter på Instagram, Facebook eller X.